Nå, men nu er klokken 7:15, torsdag aften, og vi har sådan prøvet at klæde os lidt pænt på, fordi det er formal attire i dag. Og jeg har bare sådan en spacey udgave af den lille sorte. Ja, det er alt, hvad jeg ligesom har, jeg kan tage på, fordi den anden blev brugt forleden, ikke? Det er ligesom begrænset, hvor mange selskabskjoler man har. Nå, men klokken er altså 7:15, og vi skal altså til formel middag. Men vi tænkte, at vi lige skal smutte forbi Skunebaren og se, og der er en single bar, og det skal vi lige se. Men først så skal I lige se vores gang her, hvor vi bor. Alt det herinde, det er kahytter. Det er kahytter, og der er også nogen, der har børn derinde, kan man se. Sikker på, hvis du lister herovre med kameraet, så vil du godt lige få et skud ind i den. Og her der er materne, og de er simpelthen mindst 3 gange dagligt. De kommer ind, de rærer vores seng, og så sætter de is ind, og de rærer også sengen til, så man skal i seng, og så laver de sådan nogle fine figurer af håndklæderne, og det er fed service. Det er lige mig. Men prøv at komme med. Ej, jeg har lige set en rigtig, rigtig flot kjole. Ej, hvor er det pinligt, jeg har den her på. Prøv lige at se, hvor smuk hun er. Good evening. Good evening. Good evening. Sådan noget her, det er der på alle etagerne. Det her, det er så flyetagen. Niklas ville hellere have boet nedenunder, for der er en togetage. Ja, men det er så fint. Der er også en biletage, og jeg har set barberne. De er her. Det er til ungerne. Jamen, er det ikke fint? Og sådan gør de altså. Mere fly. Sådan gør de virkelig for at udsmykke det hele. Det er rigtig fint. Herinde, der er biblioteket. Library. Og jeg har tjekket deres udvalg. Det er altså ikke særlig stort. Men de har faktisk bøger både på tysk, på fransk, på engelsk selvfølgelig, på spansk osv. osv. Her hver dag. Der laver skibet deres egne aviser, og så bliver det trygt her, og så kan man læse det med. Det er sport, og så videre, det er altså kun amerikansk sport. Og alt papiret, det er genbrugspapir. Det er alt det, vi andre har brugt, som de så bruger til de her daglige aviser. Det er altså en ret fed service. Og her, der kan man så sidde og læse. Nu kan vi så tillade os at optage, fordi der ikke sidder nogen, der skal have ro. Og alle de her bøger, der er her, dem kan man bare låne. Og der har vi jo stadig det der C-pass, altså kortet. Og så registrerer de bare, hvem der har lånt hvad. Det er simpelthen så smart. Og hvis man nu ikke lige gider at læse, så kan man jo se den her udsigt. Det er bare rigtig, rigtig flot. Vi er lige nu på 7. etage. Og ja, I kan nok ikke se det, men der er jo altså 5 mere ovenover. Det er jo helt utroligt. Nå, men kom, lad os gå op til den der Skunebar. På vej til Skunebaren, der går vi jo simpelthen lige igennem casinoet. Og herinde, der var jeg på casino for første gang i går aftes. Og I lost my shirt, som det siger herovre. Men jeg havde det rigtig, rigtig, rigtig sjovt. Vi havde det simpelthen så morsomt. Men prøv at se, hvor fint det er lavet herinde. Det er det altså ikke gulv. Men det kan jeg bare slet ikke finde ud af at gå på. Jeg synes, det er bedre mod alt, hvad jeg har lært. Så det her, det er faktisk det eneste sted på skibet, hvor man skal bruge kontanter, eller altså kreditkort som sådan, ikke? Hvor det andet ikke bare umiddelbart virker. Men det er altså åbent rigtig, rigtig hele tiden faktisk, og der er som sagt ingen uger, og der er heller ikke, man kan sådan dagslys, så man mister fuldstændig tidsfornemmelsen herinde. Det er altså, det er ret sjovt og rigtig farligt. De ser godt nok ikke særlig single ud. Men det kan jo godt være, at det bare er med venner, ligesom Niklas og jeg, der rejser sammen.
Men her om aftenen, der sidder en pianomand og spiller. Og han spiller også på request, hvad man nu ønsker sig, at han skal spille. Og det er simpelthen så sjovt, og det er simpelthen så hyggeligt. Og der er selvfølgelig en bar lige ved pianoet, så man skal endelig ikke rejse sig for meget. Man skal bare sidde der og nyde den og fede den og blive smadret fuld. Lad os se, hvad de laver. Number 18. He's recording me. Respect. Vi står inde i teatret lige nu, der hedder The Savoy. Og herinde, der er plads til 1100 mennesker. Jamen altså, prøv lige, hvad sker der? Og der er altså et show hver dag. Der har været en stand-up-komiker, og der er også sådan en gruppe, der både danser og synger. Forleden, der er sådan noget 80'er, så har de haft Grease-ting, og der er alt muligt. Og der er selvfølgelig to shows, fordi det er til den første seating, altså dem, der har spist her kl. 18.30. Og så er der en igen senere til os andre, der først spiser her 20.30. Prøv lige at se, hvor mange pladser der er. Og man kan selvfølgelig også sidde på første sal. Jeg har snedet mig op på scenen, og jeg skulle lige teste akustikken, og den er faktisk rigtig god. Jeg synes, det er enormt imponerende. Og der er en orkestergrav, og der er selvfølgelig et levende musik, når de optræder. Meget af det er altså... Ja, altså så kan man så sige, at koreografien er måske ikke så fantastisk, men det er altså i orden. Det er bare i orden. Lige ude foran teatret, der er jo simpelthen nogle elevatorer. Selvfølgelig, man skal jo nødt til at bevæge sig, men altså, vi tager trapperne, fordi man spiser simpelthen hele tiden på det her hus. Men her, der kan man også se, på hver etage, der står ligesom, hvad der sker på de forskellige etager. Og lige nu, der gik vi altså ned. Jeg sagde, at vi skulle op til Skunderbaren. Det var altså forkert. Vi gik ned og var her. Og nu er vi gået lidt ned til teatret igen. Det står alt det her. Det er helt vildt. Vi skal op og spise nu. Vi skal op og spise i The Sound of Music Dining Room. Og det her, det er faktisk, kan man sige, det samme dining room. Men det hedder bare noget forskelligt, fordi det er i tre etager og plads til 1800 mennesker ad gangen. Jeg tænker, 1800 mennesker, de gider at spise sammen. Det er helt vildt. Det her, det er simpelthen elevatoren. Og hver dag, så skifter de denne her. I dag er det jo torsdag. I går stod det Wednesday, og lad os se om nu og mig, om der ikke så Friday i morgen. Det er sådan nogle små detaljer, som bare gør det her krydstogt til sådan noget VIP-drøm. Jeg er en stor stjerne, og jeg føler mig enormt speciel. Det er altså rigtig fedt. Selvfølgelig er alting også udstyret med blindskrift. Det er så nok amerikansk, men det er selvfølgelig af hensyn til de blinde gæster. Og jeg har faktisk set nogle blinde gæster, der er tjenere på dem hele tiden. De render rundt med deres hunde, og det er... Jamen, jeg synes, nej, hvad er det fedt. Og der er enormt mange i kørestolen. Det bliver bare taget hensyn til dem, og alting er jo indrettet til handicap-faciliteterne her, er bare i top. Jeg vil klart anbefale det. Det er simpelthen så godt. Men vi skal jo altså ind og spise. Skal I se, hvordan det ser ud?